har hørt en gammel af de to traktorer, vi har dernede fra sin sønderjyske. Og det er Lasse Bjørn, der er chauffør på den. Har samlet 48 point med sig. Lidtil. Så er desværre ikke nok til at blande sig i for præst ud. Men om alt går ved, så er den bare en gammel rustkrædende traktor, som er ganske udmærket i kørerne. Og der er et grønt flag til Lillebjørn og Lassebjørn.